Du kan sagtens med små midler lave nogle rigtig fine kreative ændringer i en stue. For eksempel kan en kæler eller lympevase, som begge er tidsløse ting, sætte liv og autoritet i et hvert rum. Her er der virkelig kælet for detaljen. Og kører du i din stue i den gennemførte sort-hvide indretning, så kan kæler, vasen eller stagen virkelig bryde igennem og skabe liv. Er du mere til den farverige, humørfyldte stil, så kan Bjørn Vindberg virkelig give et godt spil i din stue. Så kommer der ekstra knald på. Hvis du holder dig til det mere enkle og klassiske look, så kan Georg Jensen give dit rum et meget elegant og unikt præg. Du skal bare lade fantasien blomstre, og det inspirerer vi dig gerne til her i Waves. Så kig ind og lad os hjælpe dig.